Skal de vinde? Ja. Blå? Ja. Hvad? Imod de blå, ikke? Ja. Ja, de skal ind. De startede heller ikke. Gør så røde. Dårlig. De render dårlige. De render dårlige. Hvem scorer mål? Velkommen til jer to. Når vi lige ser den her holdopstilling, Niklas. Jeg elsker Danmark. Unge skal tabe. I render vinder. I render taber. Jeg elsker Danmark. Yes, nu scorer Danmark. Yes, nu scorer Danmark. Skal de blå vinde? Skal de ikke? Nej, de skal tabe. Hvad? Skal de røde vinde? Ja, det skal så. Så er der pause.